Hej og velkommen til Webshop 3 instruktionsvideo om moms. Vi kan gå op i salgsmenuen her, hvor vi har et punkt der hedder moms. Der klikker vi på momsregler, og der kan vi se, som standard ligger der en dansk moms på 25%. Den har et navn, den har en gruppe af kunder og varer hernede, og en sats på 25%. Vi kan se, at dansk moms har en prioritet på 1, det vil sige, at det er den første, der bliver lagt på. Vi kan gå op i momszoner og satser. Under momssatser, der kan vi lave moms til andre lande, som vi kan vælge. Det kan være, at vi har nogle andre procentsatser, hvis vi sælger til andre lande. Vi kan også lave vores gruppe af kunder, hvis nu vi både har nogen, der er momspligtige og nogen, der ikke er det. Og vi kan lave produktmoms. Her kan vi se, at fragt har en slags moms, og momspligtige varer har de 25%, som vi kender. Med alle tingene her under moms, der kan vi tilføje nye. Under grupperne, der er det jo bare et navn, vi giver dem. Og under momsregler, der har vi så igen et navn, en gruppe af nogle kunder, der skal have det, hvad for nogle produkter, der skal have den her moms, og vi kan sætte, hvad den sats skal være. Så længe din webshop handler i Danmark, så står alt, som det skal være. Så det er ikke nødvendigt at gøre noget ved momsen i Webshop 3, medmindre at du netop skal handle med folk i udlandet, eller med nogle helt specielle varer. Det var en gennemgang af moms i Webshop 3. Tak for den gang.